lyden står på. Jeg har hørt lyden. Lyden har virket. Med overspeed, med at sætte... Jeg har sat cockpiten, når man skal op og cruise, så skal den være omkring der. Mars 78. Den flyver så bare op for hurtigt nu. Landing gear. På vej op, tror vi kan Danmark er til højre. Jeg tror det var Amager, vi lige kan se det. Malmø til højre der. Map her. Ja, det er det jeg sagde, jeg har jo lige skæbt det her og fløjet sådan til mere på og Skåne der. På vej over det sydlige Skåne. Hvad kan man så... Jo, man kan sige aircrafts. Og så right wing. Det er så en over mod Sverige. Og så kan man sige lifts. Ja, der er et eller andet... Full screen. Okay, det skulle nok ikke lige vælge det der.
kører vildt dårligt. Helt vildt dårligt. Men autopiloten står på 35.000 fod. Stiger stille og roligt 1.000 fod i minuttet. Jeg kan ikke huske, jeg tror man sætter den på 300 IS, selv op til 30.000 fod eller sådan. Og så skifter man til Mars, så det er derfor den står forkert nu. Så skal jeg have den der. Så den står 400 airspeed, står alt for høj airspeed, så skal jeg ned på 300. Luften blev tyndere og tyndere. Og jeg mener, når man kommer op til 30.000 fod, så skifter man til det der Mars hastighed. Og op til 10.000, man kan flyve 250 knots. Under 10.000 fod, og så over 10.000 fod til 30, skifter man til 300. Og så 30.000 fod, og putter man det der Mars mark på. Men jeg har ikke realisme set, den flyet kan ikke crashe, det er ikke på nu. Jeg kører bare sydpå, vi rammer albuerne på et eller andet tidspunkt. Så står på 300 og på 38.000 fod. Så kan det sætte sig stige 500 fod ved 0. Så kan den bare hygge sig der selv. World map. Har vi Bornholm der og Sjælland. Lolland Falster, Møn og så. Så ind mod Bornholm, det var så den anden vej, jeg skulle kigge. Så
jeg kan ikke rigtig se noget, fordi flyet dækker livet jo. Prøv at fly by. Skal vi ikke nu, det vil jeg ikke rigtigt. Pauser helt. Crasher måske. Jeg tror, den er crasher. Vi prøver at control all delete. Joblist. Afslut. Altså, jeg har en masse andre vinduer åbent. Man kan altså ikke spille det der. Jeg har tre spil, også Netflix åben og Wikipedia så. Starter bare op igen, men nu er strømmen den rød. Jeg har hørt lyden, den er altså virkelig. Jeg har hørt lyden på den. Boeing 737.